ikke være kunst. Det er nemlig fedt. 200-300 kilo. Nu tror vi på det. Først nu. Den bliver enormt bred. Klokken 7 skal jeg stå ude i krydset. Projektet er jo Fedtstenen og Nåleøjet. Det hedder kunstprojektet. Fedtstenen er 3 kilo stor. Den er sort og fra Xinjiang-provinsen i Kina, hvor den har ligget i egen lage. Og så det store nåleøje er lavet af rustfrit panserstål. Ja, og det er en af de 2 dele kunstværket består af. Fuck, det bliver godt. Så får du også det der nålerør. Der går jorden sådan lidt skrå opad. Jeg synes bare, det vil være synd, hvis du har 2 ben, der stikker ud, og der så skal lægge jord op. Ja. Det skal være væk. Det skal være væk. Det er nål, der står her jo. Det er pissegodt. Det er også flot, når man kigger på den. Jeg ser folk gå deroppe. Jamen, vi vil lave en prøveopstilling ude foran smedebutikken og se, om alle detaljerne de kan klappe. Hvis vi laver en firkant, der er 240, måler den hurtigt op, og så graver over kryds. Det er altså lige nu det på vippen mellem fra succes til den totale succes. Lige nu her, vi ved godt, at det her det kan lade sig gøre, dem der står her. Men det er et spørgsmål, om vi får fred til at gøre det, og om det bliver den totale succes. Sådan er det. Vi er rutineret, vi er gode, det bliver godt, det er nålestik. Ja. Det er vi nemlig. Og I er vagt. Ja, det var en hård nat. Hej! En lang en, eller hvad? En lang. Ja, det er jo stærkt. Det gør du så i dag. Det er kun de kommer Vesten. Er det ikke kl. 14? Jo. Ja. Jamen, jeg har en vognmand, der kommer kl. 7, så ja, vi skal bare kunne nå på. Ja. Ja, tak i måde. Skal der hakkes mere her, eller hvad? Ja. Jeg kalder ham, jeg. Du må godt komme nu. Det gik da godt. De har ikke nogen det er godt. Endnu. Nej, det er rigtig godt. Hej. Lad os prøve at få det ned. Løft lidt. Sådan gør man det. Man skal kraftedeme gøre det i det her liv. Man skal bare gøre det. Ikke bare snak, evne kævle og alt det der. Vi skal gøre noget, så kan vi også forandre nogle ting og gøre nogle folk
måske glade, vi ser. Fuck, det er godt, mand. Se, her er nålen så kommet i kunstfængsel. Den var for fræk til Sculpture by the Sea. Sådan er det. Put it on the edge, lean it against the truck, and then just pull forward slowly. Well, I think that's different.